du her, Karla? Skal du ud og sove? Dette er ikke bare et blæskift, men en gensidig social læringsproces. Tine opfylder Karlas behov for en ren numse, men bruger også situationen til at lave sjov. Karla lærer, at Tine er hendes hjælper, og at hun er rar at være sammen og grine med. Og Tine lærer noget om, hvordan Karlas temperament er. Med den fælles pluden og leg med uroen, deler de en oplevelse, som danner grundlag for, at de kan fungere sammen, og at Karla gradvist kan få alle de kundskaber og færdigheder, som skal gøre hende til et selvstændigt menneske.